På trods af årtiers forebyggende arbejde og forskellige sociale tiltag til et 60-cifret millionbeløb, er det altså endnu ikke lykkedes at integrere en hård kerne af indvandrere i Vollsmose. Det erkender Odense Kommune i dag. Ifølge Mehmet Nesef, der er kultursociolog og selv har rødder i Tyrkiet, skyldes det, at mange af de rivaliserende grupper i Vollsmose ser sig selv som ofre, og derfor er ligeglade med det samfund, de lever i. Hej, jeg hedder Ali. Jeg er 21 år gammel, går på DTU, 4. semester som bygningsdesign. Jeg er dansker, eller tyrker, alt er afhængig af hvem du spørger. Jeg vil gerne vise jer min hverdag. Jeg vil gerne vise de integrationsproblemer, som jeg støder i min hverdag. Medierne, når der bliver brugt ordet indvandrere, så tror man direkte, okay, kriminelle mennesker, ikke uddannet, og nasser bare fra samfundet. Jeg håber, når I har set min hverdag, så vil I kunne indse, at indvandrerne nu til dags i virkeligheden tager del i samfundet og tager integrationsproblemer op og prøver at gøre noget ved det. Nu er det tid til at komme afsted. Ellers når jeg ikke toget. Så skal vi mod Avedre station. Der skal jeg være om 7 minutter. Sådan. Lad os komme afsted. Kom med. Se lige, hvor dejligt solen skinner. Jeg tror, det bliver en god dag på skolen. Til dagligt på DTU sidder vi i grupper og ordner nogle af de projekter, vi til dagligt beskæftiger os med. Det er projekter, der enten kommer til at dominere vores eksamener, eller projekter, der er i form for øvelse til vores eksamen. Jeg sidder normalt med Dennis, Lukas og Oliver og arbejder, og det har jeg gjort længe nu. Men hvis jeg skal fortælle en historie, som vi havde i vores første lektion i bæredygtig bygningsdesign, der min lærer, så spurgte hun rundt til personerne om, hvor de var fra, og der spurgte hun så rundt til at starte med. Hun spurgte alle mulige fra klassen, og da det så kom til mig, og hun spurgte mig, hvor er du fra? Så sagde jeg er fra Danmark. Så siger hun, jamen hvor er du fra? Og da hun lavede den der, jamen hvor er du fra? Så tænkte jeg, er det forældrene hun mener, eller hun prøver at sige, prøv at høre, du er ikke dansker? Du er mørkhåret, du er fra et andet land, ikke? Så sagde jeg igen, jeg er dansker, jeg er fra Danmark. Så spurgte hun mig igen, og til sidst der tænkte jeg bare, okay, jeg må prøve at forstå hende, som hun prøver at få ud af mig, ligesom prøver at få noget andet ud af mig. Så sagde jeg til hende, hvis det er mine forældre, du spørger, så er de fra Tyrkiet. Så sagde hun, okay. Og det var bare det. Jeg sidder ikke kun og arbejder på lektier. Selvfølgelig er der også plads til lidt fritid, hvor vi enten sidder og spiller bordfodbold eller snakker om vores fritid. I skolen snakker vi ikke så meget om integration. Alt forekommer naturligt, og det er lidt at tilpasse sig sine omgivelser. Jamen, det var det, at jeg vandt noget med bordfodbold, og han kunne ikke klare det. Du var heldig. Jeg var ikke heldig. Du var heldig. Og de der to gange... Du scorede 2 mål. 2 mål, hvordan var det? Nej, jeg scorede ikke 2 mål. 2 mål og 10. Jeg scorede også 2 mål. Miki. Du var heldig. Ifølge de fleste sidder man kun på biblioteket og tager lektier. Men selvfølgelig er der også plads til det sociale. Kommer til billetsalget for at købe billetter. Det er billetter til årsfest. Og som du kan se,
så er den startet klokken 13, og der er allerede fyldt op herinde. Men jeg tager normalt ikke til fester, så det er ikke lige mig det her, men jeg skal ind og bede nu. Men så er vi her jo næsten. Lige hernede. Plejer at bede her, men det ser sgu ud som om, der er nogen, der har pisset her. Så må jeg bare bede herovre. Jeg skal bare lige se først, hvilken retning jeg skal bede. Sådan en her app, som jeg har downloadet for at vise mig, hvilken retning jeg skal bede. Mekka kompas, som man kalder det. Det er den her retning. Når jorden ikke er særlig ren, så skal man bede på noget, der er det reneste, og det må så være jakken. Det var så det. Efter en 13. dag plejer jeg at tage direkte hjem fra skolen. Men i dag, lige efter skolen, er der Dialogforum, som er en organisation, der kæmper for dialog mellem forskellige kulturer og religioner, og kæmper for at øge integration blandt indvandrere. Jeg har haft den opfattelse, at uddannelse er vejen til succes, og dialog mellem andre mennesker er vejen til lykke. Jeg har været aktiv i Dialogforum i et halvt år nu, og mine andre kammerater, der deltager i Dialogforum og som også er indvandrere, har forstået vigtigheden i at kunne skabe dialog mellem indvandrere og danskere. På den måde når man lykke og succes. Nu er vi på vej op til Dialogforum. Det er lige herovre. Så skal vi op og høre lidt om integration. Tror du, det er penge eller hvad? Goddag og velkommen til. Altså, det er en kendsgerning, at det danske samfund det er multikulturelt. Så derfor så er det meget vigtigt, at folk kan leve side om side, og det er meget vigtigt, at vi kan formå at praktisere det, vi kalder kunst at leve sammen. Spørgsmålet var, hvordan ser du på det, når medierne hele tiden viser de forkerte indvandrere som forbilleder? De viser dem som den store gruppe af indvandrere, når i virkeligheden den store gruppe af indvandrere er folk, der er i uddannelse, folk, der er i beskæftigelse. Som for eksempel os. Hvorfor bliver vi ikke vist i medierne? Hvorfor er det de kriminelle, der skal vises i medierne? Det er en meget lille minoritet af de etniske minoriteter, der begår kriminalitet og som er kriminelle. Men medierne har jo en række nyhedskriterier, som de skal leve op til. De skal blandt andet kunne sælge deres aviser. De er blevet kommercialiseret. Så derfor, og jeg synes, at det er et utroligt stort problem, at medierne præsenterer etniske minoriteter på den måde, fordi at man kan, der er delte meninger omkring, hvor stor en rolle mediediskursen spiller over for resten af befolkningen. Efter en lang dag er jeg endelig snart hjem. Op foran min blog sidder et par grupper af unge og dogner tiden af ved enten at sidde foran biblioteket eller sidde i caféen og hygge sig. Normalt vil folk tro, at disse unge enten er kriminelle eller er en del af det kriminelle miljø. Men i bund og grund er disse i hvert fald flertal af de unge i gang med en uddannelse. Lidt ligesom danskere sidder omkring et bord eller ude foran parken med en øl i hånden og hygger sig. Sidder nogle af mine gamle venner foran grønhandler med en juice eller cola i hånden og hygger sig. Iblandt er der også danskere, men generelt flest indvandrere. Selvfølgelig er der nogen, der sidder uden uddannelse, men alle har en fælles mening sådan set. At uddannelsen er den eneste vej til succes. Jo, det gør den. Jeg lige ringer, når det er, at kommer hjem, ikke? Nogle af mine venner står dernede. Jeg kan lige gå og sige hej til dem. Jeg går bare lige en tur.
Hvad? Stille og roligt kommer fra arbejde. Godt eller godt? Du? Ja. Jeg arbejder i skolen, lige efter skolen, og jeg har været arbejde. Jeg læser til bygningsdesign nu. Hvad render du rundt og laver? Min skole starter 1. august, så Er det rigtigt? bare holder ud her. Lækkert. Hvad laver de andre? Holder os ud sammen. Er det rigtigt? Ja. Er det fuck, lad os lige gå og hilse på de andre også. Det er godt. Ja, vi lavede en dokumentarfilm om drenge som os. Hvad render du rundt og laver? Ikke så meget. Jeg har lige været til bryllup, Rolle. Bryllup? Ja. Det er godt. Ja, Rolle. Den der kamera, jeg kan ikke ligesom have kommunikation, forstår du, Rolle? Hvor har du været hen? Er du kommet ind på ingeniørhøjskolen eller hvad? Ja, jeg er det andet semester. Er det rigtigt? Allerede andet semester? Sygt nok. Hvad var det, du læste? Maskiningeniør. Maskiningeniør? Med dig, hvad? Stille og roligt, jeg er på 4. semester. Ja, jeg er lidt Den tilbage. der kamera, den bare med lige ansigtet. Det er ikke Rolle. Du kan bare sige det. Jeg har aldrig været i fjernsynet. Det her er så min dejlige opgang. Har ser lidt rodet ud. Eftersom man har boet her i 20 år, har man også lavet lidt ballade. Du kan se alt her på væggen. Der var der bare et heksehus, så smeltede vi det, og så trykkede vi det ind i væggen, og så blev det så til en stryger fra heksehuset. Tilbjørn, hvad er det? Det er min mor, min dejlige mor, som laver alle de madpakker, som jeg har fået igen med alle årene. Ja, det er som mit hjem. Jeg håber, I kan lide min mors design. Are you done?